Jeg skal til at samle masker op rundt langs kanten på en Rosea sweater her. En lidt anden udgave end, end den, der er i opskriften. Jeg laver en lidt videre udgave her. Så hvis I synes, det ser lidt anderledes ud end den, I sidder med, så er det forklaringen. Men jeg vil bruge den her til at forklare, hvordan man samler masker op. Jeg har, kan I se, markeret midt bag med en maskemarkør, og den første maske, jeg skal samle en maske op i, det er den drejede ret maske her. Så har jeg to tråde her. Jeg har altså taget min mohair tråd fra, og det her, det er en cashmere lace, jeg strikker med, så det er lidt anderledes end end den opskrift, I sidder med nu. Jeg har en pentone halv her, og jeg starter med at stikke ned her i den øverste drejede retmaske, der er her. Og trækker igennem her. Den næste maske, jeg skal samle, eller det maskehul, jeg skal samle maske op i, det er her. Og her, en drejet retmaske, og her, en randmaske, og i en drejet randmaske, en randmaske, og der tager jeg bare og følger hele vejen rundt her. Og det er det første antal, der ligesom er opgivet i opskriften. Jeg har nu samlet masker op på, fra midt bag og hen langs ryggen her. Og jeg er nået her til skuldersømmen, og jeg skal nu til at samle de masker op, som går fra skuldersømmen og ned til hvor, min... masker, som jeg har slået op med lykkeopslagning, de er altså dem, der ligesom går hen over brystet på kroppen. Og den første maske, den samler jeg op her på overgangen, altså med den maske fra rygstykket, der ligesom er, der er samlet den første maske op i på forstykket, kan man sige, da jeg lavede mine små skulderstykker. Så den går jeg ind i her. Og så lægger jeg dem ellers sådan helt tæt som perler på en snor her i den yderste maskerække, som ligesom svarer til min kantmaskerække her i starten. Og jeg samler simpelthen masker op i hver eneste maskehul. Og der er det jo det der med, at hver anden ligesom kan være lidt svært. Lidt svært at se. Okay. Måske også at få fat i. Der. Kan se det. Vrangmasken ligesom løber der, og så er det ligesom ved siden af, jeg samler op. Og det er simpelthen for, at kanten, når kanten skal strikkes på, at den ikke kommer til at ligge for tæt på den her drejede retmaske række. Der er så en i midten der, og dem her, hver anden er klart mere tydelig. Her igen. Nu når jeg også derhen, og jeg er begyndt
at tage masker ud, men jeg holder mig bare sådan her til den yderste række med maskehuller. Og så samler jeg så det maskeantal op, som der står i opskriften, og det er det samme antal i alle størrelser, fordi det er den samme, eller det samme antal masker, man ligesom udtager i alle størrelser her. Og der går jeg nogle gange sådan lige lidt frem og tilbage, fordi at det kan være svært at ramme fuldstændig det antal, men kan man altså godt. Så må man lige gå lidt tilbage, så er det måske fordi man har misset et maskehul. Og så se, nu er jeg, det her, det var den sidste maske før min markering her, som markerer den første maske i alle de her masker, jeg har slået op med lykkeopslagninger. Nu har jeg sikret mig, at jeg har samlet det korrekte antal masker op her. Og I kan måske se, at jeg har været meget bevidst om at ligesom få ramt, hver gang der er kommet en ny ret maskerække, altså ligesom få taget ned i lige præcis den maske, når jeg også samler masker op. Og nu er jeg altså her, hvor jeg skal samle masker op hele vejen hen langs kant på forstykket, som er lavet med, eller som etableret med lænkeopslagning. Og min første maske, det er den, jeg har stukket en maskemarkør igennem her. Den er der. Og så er der en drejet retmaske her. Og her er der en, jeg skal lige helt op tage den øverste. Der. Jeg tager altså den yderste maske hver gang her. Det gør jeg så hele vejen over her, indtil jeg så skal samle masker op langs den buede kant herover. Og så samler jeg op i hver maskerække her bagpå til sidst.